velkommen til The Wine Factory. Rasmus Greis og Morten Berner Jørgensen. Det er mig. Det er ham. Hej Rasmus. Hvad så? Goddag Morten. Skal vi til igen? Vi skal smage vin. Vi har fået, vi er vendt tilbage fra Champagne og Alsace, som jeg kunne se her hen over sommeren. Ja. Og vi har fået en masse vin tilsendt her hen over sommeren. En masse sommervin fra forskellige producenter, eller forskellige importører. Og der skal blive lidt forsinket sommervin, nu vi fremme sådan begyndende efterår. Men altså, man skal altid drikke hvidvin, man skal også drikke rosévin. Man skal altid drikke alt vin. Så vi fyrer det af alligevel, og i dag der handler det om et sydafrikansk hus, der hedder Bellingham. Som vi har fået fra Skjoldburne. En hvidvin, en rødvin og en rosévin. Og det er sådan ligesom deres bud på noget sommervin. Ja. Alt sammen er få, jeg mener det er samme pris omkring de der 60-70 kroner. Hva? Som består i. Til nærmest altså. Ja, forholdsvis venligt. Prisleje. Alt sammen med skruelåg. Yes. Og vi har ikke nogen spidsband i dag. Det står det der. Perfekt. Så lad os starte med... Vi får den altid lige sådan lidt for langt. Ja. Det er jo typisk. Vi starter med den hvide her fra Bellingham. Pear Tree White. Pear Tree White. 2012. Som er en Chenin Blanc Viognier blanding. Ja. Altså fra Sydafrika, for det her hus, Bellingham, som der er jo et af de ældre, også med lidt mere repræsentativt, jeg har set det før i hvert fald, forholdsvis kendt sydafrikansk hus, mener der står det tilbage fra 1710. Ja, højvendigt. Så forholdsvis gammelt hus. Ja. Western Cape i Sydafrika. Ja. Western Cape, det er vel størst det, at det hele kommer fra, stort set. De har det der sådan træsko, hvad hedder det? System jeg havde, hvor Western Cape simpelthen står for sygt store andel af. Så, sådan det. Og igen, Chenin Blanc Viognier, det har vi set før, ikke? Vi har set det før. Har vi set det før. Det var meget behageligt. Det var faktisk utroligt behageligt. Masser af melon, masser af fersk, masser af pære, som der så. Pære, som kalder. Det giver meget mening. Men sådan meget behagelig, grøn-gul frugt. Ja. Altså, jeg synes faktisk... Det er stadig i baggrunden, synes jeg. Er der ikke sådan lidt... Jeg synes, den er meget harmonisk. Lidt cremet. Lækkerhed over det også. Ja, det er super lige. Det er så meget ved. Ja. Smagen er også virkelig poleret. Gør ikke nogen fortræd. Nej. Meget, meget frugt, meget, meget drevet af det her fersken pære, melon. Ja, og det her cremet her. Det er cremet. Det er virkelig bare cremet. Ja, den gør lige det der. Lige en lille smule floral også, men meget cremet frugt. Så den værsten, og det er også derfor, man, eller det gætter jeg på det derfor, at man benytter sig de to druer her, Chenin Blanc med den høje syre, og så kommer vi ned lige med den lave syre, og så frugtigheden og cremetheden, ikke? Altså, så det er sgu meget godt. Det fungerer rigtig godt, synes jeg. Det fungerer godt. Virkelig, duften er bedre end smag, synes jeg. Der kommer alligevel lige de her noter her, som man godt lige ser, okay, det her det er ikke stor kunst. Men anyway, så skulle det godt. Det er rigtig pænt, og man kan virkelig sådan få med den her vin også, vi snakker 73 kroner. Bang dag ude på terrasserne her i løbet af sommeren, tror jeg. Virkelig, det er god succes med. Ja. Glimmer. Det synes jeg også. Så, finishen for, er ikke super langt, men igen meget behageligt, meget cremet. Jeg sidder og leder efter bitterhed, og det får jeg faktisk ikke. Altså, og det synes jeg faktisk at er ret positivt, fordi mange af de her halvbillige, men altså, under 100 kroner, de får altså bare lidt bitterhed. Det gør den ikke. Det godt. Super. Lad os op til næste vin i samme serie. Yes. Det er en fantastisk label, ikke? Jeg kan smide ved den her. Det er så Barry Bush Rosa. Ja, det er sgu godt lige før. Du skal nok lige spille videre, hvad du spiller. Ja, det er helt fantastisk. Berry Bush Rosé. Og det er så Dry Rosé. Okay, ja, flot. Fantastisk labeling, fantastisk udstyr. Ja. Det er flot. Det er fint. Igen Bellingham fra Sydafrika. Ja. Berry Bush Rosé. Ja. Ikke så meget op ad glasset, udenfor. Nej. Lille fin rød note, sådan lidt jordbær, lidt hindbær, og så igen lidt cremet, synes jeg faktisk, i næsen. Hindbær er der i hvert fald, den er ret stor. Den er meget stor, synes jeg. Det er sådan en gang saft, måske lige er for kølig, ikke? Det er rød og rød. Men jeg kommer her sgu ikke, vel? Synes jeg sgu ikke.
Men igen, smagen her fylder næsen rigtig godt. Hindbæren er lidt mere tydelig i munden. Og igen i finishen, næsten ingen bitterhed. Virkelig afrundet, som sådan nærmest sådan en hindbær-yoghurt, der lige... Det fungerer godt. Ja, nemlig. Igen. Jeg finder lidt mere bitterhed end den her, i den her. Jeg har gjort den hvide. Men... Jeg synes faktisk, at den der røde tråd, den er god. Jeg snakker meget om den røde tråd lige pt. Det er jeg lidt i. Men det er fandme, altså det er også bare vigtigt, den er der. Og jeg synes bare, at når de kan det på det her niveau her, så er det fandme godt. Ja. Køkken for det, de er. Lækker sommervin. Ikke noget kunst, eller noget som helst. De smager bare rigtig godt. Og ja, især roséen. Til det der til at gå ind og blive bitter, fordi så man laver en grenache rosé. Ja, ja, ja. Skal lige have lidt. Ja, men der har fået masser af bitterhed. Der er den her virkelig sådan afrundet, cremet, fin, nærmest sådan lidt yoghurtagtigt, som sagt. Ja. Jeg har brug blinde på den her. Fresh juicy berry flavors, det kan man kun give den ret. Det er fuldstændig ret, ja. Altså, de siger jo heller ikke noget, der ikke passer. Altså, de ligger ikke op til, at det skal være noget stort overhovedet. Jeg synes, det er fint. Jeg kan godt lide, når de gør sådan. Det er godt i stilen. Godt nok. Så hopper vi til den sidste serien her. Og igen. Big Oak Red. Præcis. Big Oak Red, og så er der selvfølgelig stort egetræ. Ja, er lidt smukt. Fruity, juicy, berry flavor. Står det samme med alle sammen? Jeg tror det faktisk, det gør. Yes. Er fresh? Ja. Hvad står der? Sensi. Fresh. Zesty. Fresh, zesty, fruity flavors. Fresh, juicy, berry flavors. Og fresh... Nej, fruity, juicy, berry flavors. Oh. Den her er ikke fresh. Ah, de leger med... Det er på... Det er ikke nogen poeter, der sidder bag det her. Og igen, samme prisniveau, det er 60-70 kroner. Ja. Og det er så et Shiraz Cabernet Sauvignon Blend, ude i her. Ja. Så deres røde 2011, 200 og 2012. Hvad var det blend til? Shiraz Cabernet. Jo, det. Okay. Ja, igen også typisk. Man får regnen. Igen, behageligt. Den har lidt der brændte sydafrikanske note, uden at blive irriterende med det, men der er sådan der lidt røget note her. Ja, og jeg kan godt lide sådan den der lakridsede note faktisk. Igen, altså virkelig pleaser vin i næsen. Virkelig. Der er ikke noget, der stikker ud. Den er, altså mange vil altså Tobias ved, at jeg vil sidde og sige, at den er kedelig. Den keder ham. Ja, det er altså, virkelig et simpelt niveau, men det dufter godt. Altså det er vellavet. Ja. Altså jeg har smagt mange vin, også når man står i biksen og alt det her, og skal lige kigge ved, hvad skal ud og sådan noget. Og som bare sidder her, så er de her vin på den niveau her. Jeg synes, der er mange, der sådan ikke leverer den her næse. Jeg synes virkelig, det er en lækker næse. Altså, jeg føler slet ikke den her. Føler smagen meget godt. Lige lidt smule den der brændte europalle, som man kan finde i sydafrikanske vin. Men ikke på et niveau, hvor det irriterer mig helt vildt. Røget note, brændte note, inkorporeret med masser af frugt. Og igen juicy, som det er sagt, altså virkelig læskende. Ja. Eftersmagen dør forholdsvis hurtigt, ikke nogen super lang, kompleks, intens eftersmag, men spiller hele vejen igennem med de her 2, 3, 4 noter. Smag, eller næsesmag og finish. Ja. Altså, jeg synes, det hænger godt sammen. Det er meget den her brændte Shiraz peber, lakridsede note her, og jeg kan godt lide harmonien imellem frugten og det. Det er de faktisk gjort meget godt. Det ikke meget sådan fad, ikke den der creme og vaniljefad, det der er ikke over den. Det er midt i det støvede noget der. Jeg kan faktisk, altså igen, jeg kan godt være det her, det er et afsnit, hvor man siger, okay, det er fint nok, det er stille og roligt vin til sommer. Jeg synes, jeg er overrasket. Det gør jeg også, positivt. Jeg er overrasket, positivt. Det er sgu. Jeg kan godt lide. Skal vi ikke smide nogle anbefalinger på det? Ja, det synes jeg. Altså, de alle sammen koster 59 kroner. 59 kroner? Ja. Det er altså rigtig, rigtig. Jeg synes, på noget sommertilbud. Det kan godt være, at det så koster 69 normalt, jamen, jeg synes også, hvis man tager 6 stykker. Det er en meget, meget bare fin pris. Ja, til begge priser. Godt køb hele vejen igen. Ja, helt klart. Godt køb hele vejen igen. Ja. Og så synes jeg, vi ligger sådan noget... hvad skal det ligge ved? 687 eller sådan noget? Ja. Er det ikke det, okay? Samme score hele vejen, eller noget, der skal stikke os ud på den ene eller anden måde. Jeg synes, det er rigtig noget, der stikker. Nej, jeg synes, at jeg sidder også tænker på samme score. Altså, måske skal roséen have en mindre end to andre. Jamen, jeg synes, at roséen fungerer meget godt også. Det gør den også. Skal den have 86 eller 87? Altså, altså hold den på... hold. Altså, det lyder 86. Ja, det lyder lavt, men det er jo stadig over middel. Altså. Det er klart. Og det er det, det er. Det er lappelækker vin. Det er ikke noget komplekst eller noget som helst. Det smager bare godt. 86, 87. Altså, ja.
Hurtig beslutning. 87. 87 hele vejen igennem. Hvor var det? Godt køb. Bellingham. Positiv overraskelse. Ja. Lad os sige det. Ja. Husk. Skål. Jeg går lige. Tak fordi I så med. Ja. Hej.